Vi at dæksalonbåde, de kan ikke sejle. Og det vi har prøvet med den her, det er egentlig at prøve at konstruere en båd og lave en båd, som også kan sejle og kryds. At den skal ræbes tidligere. Fordi sejlet er, det sejlareal, at den er konstrueret til, det svarer til en Genoa 1 og et fuldt storsejl på en kapsejladsbåd. Så det er et af problemerne, men problemet er ikke større. Hvis folk synes, de ikke har behov for den speed med det, så har vi mulighed for at lave en tungere køl. Vi er 3 til Norge, har vi solgt, og vi har solgt en til Holland, en til Tyskland, og en til Sverige, og en til Danmark. Linerne er ført tilbage, så jeg kan se, jeg har mit store sejl, jeg har mit ræbeliner her. Det er meget vigtigt, fordi også igen, altså mange gange så er det kun manden, der giver at sejle en. Så hvis han skal have hustruen med ud, så skal hun helst ikke drive i en stor Genoa eller noget, når hun skal vende. Så det er noget af ideen i det også, og nu vi så lavet med elspil her, hvor folk de griner lidt, det er der sgu ikke grund til, men det er igen for bekvemmeligheden. Og man giver altså 2 millioner for en båd, og skal man så lige give 0,5% mere for det her, så tror vi på, at det er det, der bliver. Med forkahytten her, det er egentlig tænkt som en ejerkabine, og det er gjort, fordi alle vores andre både har vi ejerkabinen nede agter. Og som du kan høre, bølgerne de klapper op under. Herude er der roligt og det hele. Og der er god luft og lys, og vi har her, så vi kan med lamelbund, ikke også? Så det er nemt at komme til at stue ting ned. Og ventilation ved at finde en 36-fods båd med større toilet og bruser. Men det er også ud fra filosofien, at folk de skal have komfort, de vil ikke længere gå op på nogle toiletter og bruse. Så, og det går ikke ud over den anden andre ting i båden. Mange gange så... Wow! Ja, der ligger lidt bådbyggersnulder dernede. Der er standard 3 gange 100 liter 100 ampere batterier i. Og et 100 ampere startbatteri. 200 liter vandtank herunder, og 200 liter vandtank under herover, og så har du 200 liter diesel herinde. Der har du en alt brusevand, det løber ned i en lukket kasse her, hvor det så automatisk pumpes ud med en flyder. Det vi samtidig laver her, i de andre både også med de klisterbænke her, det er egentlig, vi laver det som en lille værksted. Man kan sætte en lille skruestik op her, så hvis man er på langtur, så har man ting her. Ideen med det her, det er, altså mange af vores kunder, de er jo klapcykler og alt muligt med. Så jeg synes ikke, man kan få stor nok stuerum. Vi har en, der har spurgt på, om vi kan lave 2 dobbeltkabiner her, og det kan man godt lave. Vi kan godt lave et loft henover her, så du har en lille kistebænk her, og så laver du en dobbeltkøje her, flytter lige så godt lidt over. Jeg liger inde og se instrumenter, så når hjemme i mit hus har jeg heller ikke elteknik, så derfor når jeg er i hamnen og sådan noget, så vil jeg ikke se på instrumenter. Så er det lukket af. Og det samme her har du også. Hvor du kan bruge til. Her kan du styre båten. Stolen den her, den kan du tage her. Den kan du løfte herover. Så kan du se her med et ekstra sæde. Samtidig kan du tage autopilotens fjernbetjening her. For motor, så kan du sætte her og styre den indenfra, når det er dårligt vejr. Så skal jeg på og en teske. It's okay.